Hvad så alle sammen? Det her, det er simpelthen min blå mandags vlog. Det her er den lille vlog af min blå mandag, og hvad jeg skal lave her på min blå mandag. Så jeg håber, I kommer til at nyde den her video. Jeg ved godt, at den ikke bliver så lang, men der var heller ikke så meget, jeg fik optaget, for jeg hellere vil nyde min blå mandag med mine venner. Men jeg håber, I kommer til at nyde det, som det bliver. Og bare roligt, den næste uges video, som kommer her i næste uge, den bliver crazy daisy, så den skal I bare glæde jer til. Men lad os bare hoppe ind til videoen. Hvad så alle sammen? Nu er vi simpelthen ude og gå. Jeg har lige fået min go-kart-tøj på her, og hjelm med det hele. Jeg er lige ude og køre den første runde. Anden plads, let's go der. Det kan godt være, der kommer nogle clips. Jeg ved ikke, hvor meget der bliver filmet af det her, og mange af clipsene jeg kan få adgang til. Men nu må vi se. Jeg kan ikke lige rigtig få nogle videoer, så lad os bare hoppe videre til Lalandia. Alle sammen, så er vi simpelthen lige kommet ind i Lalandia, som I ser her. Vi er lige kommet ind, vi skal lige par 4 timer. Jeg har venner bad med nogle venner. Det er det, jeg har lavet med dem. Jeg tænker, at vi skal udforske det hele. Okay, jeg tænker at udløse nogle opgaver, som I har sendt til mig på Instagram. Altså, I har sendt en masse udfordringer til mig, som jeg skal lave her. Så den tænker jeg laver nu, for videoen ikke bliver alt for kedelig. Så det er det, vi har gjort. Okay, den første udfordring, det er simpelthen, at vi skal gå hen til en tabelautomat og lave svaneflæk. Så det er det, jeg var over til nu. Så fuck, det bliver ikke mand. Så sådan noget. Men lad os bare få det gjort. Så jeg ved ikke, om I kan se det i baggrunden. Jeg har nu og jeg faktisk ikke havde lige sådan en her, for det ikke bliver alt for akavet, eller måske noget, der kan hjælpe på det. Altså, what the fuck? Det er 40 kroner for et fucking billede, mand. Ja, det er en dyr opgave. Så automaten var desværre gået i stykker, så der var ikke flere opgaver. Så er vi kommet ind i en kæmpe skøjtland, som ser, vi har fået skøjtland. Yes, så skal vi ud og skøjte nu. Det er pisslort. Det bliver pis, vi har aldrig ved at skøjte før. Så lad os gå. Ej, det her det bliver lort. Klokken den kraften nu, og den kraften så er der drikker nok med kraften også besvært. Så fuck mand. Ja, det er nogenlunde lært det sådan. Ja, ellers laver vi ikke rigtig noget lige nu. Så det er jeg vil meget tilbage ses.